Thank you.
Hey. Ja, Mia Oma, og altså Mio. Ja. Og Mia Oma, det er hende, ikke? Nej, det er hende. Det er hende. Okay. Nå, det er den. Nå. Så Mio. Vi kan nemlig ikke finde vores glæder lige nu, så kamera, så det er sådan. Det er ikke så smart. Nej, for det er nemlig gået ud, så det